Hej og alle sammen, og velkommen til Sinkagura Burst We Neo, sådan noget lignende. men ja, velkommen til den her Let's Play her. Spillet her er kun kommet ud i Japan. Det kom ud i februar, og inde i den japanske store, så kan du kende den gratis som en demo. Så ja, det er det, jeg har gjort her. Og tænk på, at jeg gerne vil lave en video med det. jeg ved ikke, hvad der står her. Okay, er det bare en safe fil eller noget? Det ved jeg ikke. Okay, det er selve butikken, så det kan jeg ikke gøre nu. Lad os bare sige start der. Så der er to her at vælge imellem. Der er... jeg kan ikke huske, hvad den her skole hedder. Hanzu? Skolen, tror jeg nok, det var. Det er deres... hvad det hedder? Shinobi-skole. Og den anden, det er en af de bunde, mener jeg nok. Som også kan følge. Men det her, det er det fulde. Det her, det er bare en demo, hedder det. Og vi kan ikke gå hen til den anden og klikke på. Vi kan kun klikke på den her. Så lad os... lad os bare gå videre. Det skal lige siges, hvis du ikke kender til Sengokura, så er det et fighting hack and slash, lidt perverst spil. hvor når du slår dem ned, så river deres tøj af, og ja, det er lidt sjovt. Men ja, okay, jeg kan se her i menuen, at der er ikke så meget, man sådan kan helt. Jeg gætter på det her, det er startknappen. Eller det, hvor man spiller som hende her karakteren, tror jeg. Og det sjove er, når man spiller et japansk spil, så skal man huske at trykke på rundt i stedet for kryds. Det er sådan, man enter. Okay, så er der så to baner her. Lad os prøve at tage den første her. Yes. Let's go! Men i den her version her... det skal også huske at siges, at det her spil har været engang en 3DS-spil. Nintendo 3DS-spil. Og nu har de så remaket det. Med bedre grafik og nogle mere nye ting og sådan. Jeg kan godt se grafikken er virkelig fint faktisk. Wow, det smooth var rigtig godt. Det er sådan til toppet det her. Ja! Nice. Nu har jeg spillet de andre serien Kogura-spil, og det er faktisk rimelig meget det samme styring. Men det føles meget lækkert faktisk, sådan pæn grafik og sådan. Wow. Okay, det er sådan en tutorial, der bare viser, hvad man skal gøre, så jeg tror, jeg gør det rigtigt. Ja! Nu har jeg så ikke spillet selve det spil fra Nintendo 3DS, men jeg har spillet de andre spil som Shinobi versus, tror nok det hed. og så har jeg også spillet nogle af de andre. Beat Plus, som det hed, det nyeste mener jeg. Det er mere sådan et spin-off faktisk. Hvor du bare har et vandpistol. Jeg mener også, jeg har lavet et Let's Play med det. Wow, shit. Okay. Og lad mig se. Okay. L1. Og ja, okay. Så kan man så lave sådan en special... Alt det gør der faktisk. På en måde stærkere kan man godt kalde det. Oh yeah. Nice. Men ja, selvom spillet er sådan lidt fræk, sådan lidt... det er meget fanservice faktisk, det her spil her. Så... du ved, Japan. de har det med at lave sådan et spil. Nå, ikke fordi det gør noget. Jeg kan faktisk godt, for at sige det lige ud, jeg kan godt lide sådan et spil faktisk. De er meget sjove. Det er ikke fordi, jeg har noget imod, at de er nøgne, eller sådan halvnøgne. Det er ikke fordi, de er nøgne i spillet. De er sådan... bare halvnøgne. For det mindste kommer det her til Europa på en eller anden tidspunkt. Eller her i Danmark. Også til USA, mener også, når spillet kommer ud.
Og så kan... Og det her, man parerer. Ah, okay. Jeg slår bare løs. Ah, okay. Og det her, det er noget nyt. Oh, nice. Wow. Okay, hvad skete der lige der? Klarede den? Jeg kan godt lide, at animationen lagger sådan en lille. Oh. Jeg tror, det er fordi, jeg kom til at lave en eller anden special angreb samtidig, jeg fik klaret banen. Jeg tror sådan noget lignende. Oh yeah, så fik jeg klaret banen. Oh. Nice, og så kan man så også komme level op og sådan. Men ja, det her det er bare en demo, så... Og det skal lige siges også, at spillet kun, kan kun hente i den japanske PlayStation Store. Så... Åh, hvad skal jeg sige her? Jeg kan slet ikke japansk. Jeg gætter på det her, det betyder continue eller ikke? Lad os prøve. Ah, okay. Ja, så næste bane. Men jeg glæder mig vildt meget til spillet kom ud. Ja, dø! Noget de også har addet nyt herinde, det er for eksempel hvis du skal tage med. Eller hvis fjenden han slår imod dig, som vi kan se her. Lad os lige prøve. Der er sådan en... Ja, der! Ups. Åh, det var sådan en par. Man kan se, hvornår de vil slå på en, og så kan du hurtigt få en chance at forvære. Det synes jeg er meget fedt. Det er en fed lille ting, man kan se. Det er ikke altid, man er så god til at forvære. Ah, shit. Se. Okay, jeg kan gøre det her. Wow, yeah. Væk med jer. Wow, det var hurtigt. Det kan man ikke gøre i de andre spil. Det mener jeg ikke i hvert fald. Oh. Wow. Så ja. Man kan kun spille som den her Asuna. Det var det hun hed, ja. Indtil videre i demoen her. Så. Wow. Væk med jer. Nå, jeg skal sikkert kæmpe mod en boss her lige om lidt. Så jeg venter lige lidt. jeg kan godt lide, at man bare kan kigge ned på ens panties. Eller underbukser hedder det. GG. Oh, no. Ah, jeg lavede den. I'm sorry. Nå, okay. Det var egentlig meningen, at jeg ville vente til den. Nå. No. Oh yeah. Let's go. Okay, så lad os lige prøve at lave vores ultimate angreb. Oh yeah. Wow, det gik stærkt. Okay, det er en ny. Wow, nice. Så mener også nok, at man får noget mere liv og sådan. Wow. Men ja, oh shit. Men det er et rigtig sjovt spil, vil jeg sige. Hvis du godt kan lide sådan noget hack and slash. Og hvis du ikke har noget imod, at der er lidt fanservice i. Eller meget fanservice. Okay, så kommer bossen her. Ah, det er hende der. Okay. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Hvordan... Oh, wow! Jeg vil ikke prøve at se, om jeg kan... Ah, okay, sådan der. Jeg skal lede sådan en mark på. Det er det, ja. That's fucking up. Ah! Af med dit tøj. Wow. Og det ser meget pænt ud, faktisk. Eller... Altså, det er virkelig pænt ud. Det er ikke, fordi hun er pæn, eller...
You know what I mean. Og okay, nu er en syver. Wow. Shit, prepare your anus. Wow. Den er lidt uhyggelig. Oh, lad mig lige se. Oh, jeg kan lave min angreb. Det er ultimate angreb. Eller hvad man kalder det, jeg ved det ikke. Ja! Den er rimelig meget lige ved. Wow. Det er også noget med, hvis... Ja, man kan løbe op i væg og sådan. Åh, oh, ja. Yeah. Nice. Ups. Shit. Jeg kan ikke finde ud af det. Come on. Okay, tag den her. Lad os se... Nej. Jeg vil have prøvet at lave en angreb, men det kan jeg ikke. Ja. Den her bane faktisk, den var der også i nogle andre spil. Det ser bare meget penge om. Jeg kan godt lide, at man bare slår den ned, så den ikke krammer mig. Hvad er der overhovedet her? Åh, jeg kan ikke gå herind. Ah, goddammit. Oh, shit. Okay, jeg kan lave ét angreb mere. Sådan der. Hun er snart død. Ja! Åh, hun reagerede ikke på det. Var det hack? Åh, jo, nu gjorde hun. Ja! Oh yeah! Nice. Tag den, bitch. Yes. Jatta! Får jeg nogle penge, eller hvad det er? Wow, shit, man. Der røg et helt loop, så. De må være sindssygt stærke, siden de kan smadre et helt hus. Nå, okay. Lige meget. Men ja, det her, det var bare sådan en lille demo. Som jeg lige gerne vil lave en video af. Og der er faktisk ikke så meget, faktisk. Det synes jeg er lidt ærgerligt, faktisk. Og vent, jo, der er faktisk mere, hvis jeg går tilbage. Jeg mener også nok, du kan klæde om og sådan. Okay. Det er bare skills. Og så får man så unlocket noget mere, hvis når du kommer i level 4 eller sådan noget lignende.
Og vent, hvad er det? Jeg har min kraft at kende i mig. Ah, okay. Og de her kan jeg ikke komme ind i, så lad os prøve den her. Åh, okay, ja, det er sådan et sted, hvor du kan klæde om og sådan. Wow. Jeg skal prøve at give noget andet tøj. Hvad er det? Åh, okay, jeg kan give noget andet farve. Det er irriterende, når hun hele tiden siger det der. Wow. Holy shit, de hopper bare helt vildt, når man ja, drejer rundt med hende. Wow. Nice. Det er rigtigt. Den er den meget cool. Jeg skal holde den. Kan man også vælge, hvad for noget bikini man skal have? Lol, ja. Yeah. Oh my god. GG. Men hun har ikke noget på, når jeg har den her trøje på. Hov. Ah, jeg kommer altid til at trykke på kryds. No. Hvad med... Åh, ja. Okay, du kan også have et andet hårstil. Det ligner nogen fra de andre piger, faktisk. Jeg ved ikke, det er måske lidt nederen. Jeg vil ønske, det var noget helt nyt hår, faktisk. Ja, der er alt muligt. Lad os bare tage... Ja, lad os bare gå ind og tage den normalt. Kan jeg give hende nogle katteører, eller? Og det er også nogle fra en af pigernes ting, man kan tage. Men når man har det fulde spil, så kunne jeg godt forestille mig, at man kan unlock alt muligt andet. Og hvad gør jeg egentlig her? Nå, okay, det er hendes hudfarve. Eller hvad? Ja, sådan noget lidt. Ja, okay. Så hvis du har lyst til at gøre hende nære, så kan du gøre det. Eller... Så hvad er anderledes her? Nå, okay, ikke så meget. Lad os bare gå tilbage. Ellers er det bare det, man kan. Åh, ja, okay, du kan også vælge de andre piger. Ellers er det bare meget det samme, faktisk. Lad os hoppe ud af det her. Hvad er det der? What? Okay, så kan man... Jeg tror, du bare kan bare dreje rundt kameraet og kigge på hende, hvis du har lyst til at fabbe i fred eller noget andet. Ej, jeg ved det ikke. Oh shit. Jeg kan virkelig gå tæt på. Hvor blev hun af? Nå, det... Hallo. Kan jeg gøre noget? Oh. Okay, så kan man dreje med kameraet og sådan, hvis man har lyst til det. Og okay, så kan man gøre det her med controlleren. Nøj, holy shit, hvorfor rødmer hun? Jeg ved, om jeg kan tage nogle hænder frem. Det kunne man i hvert fald i nogle andre spil. Lol, ja, det kan man. Lol. Lad os af hende i hovedet. Eller i fjeset. Jeg kan også give fat her. Hun reagerer ikke så meget på det. Kom on. Og sådan der. Lol. Jeg har ikke gjort noget. Oh, please, kan man. Lol. Oh, nej. jeg tror, jeg... No, no! Oh my god. Det var ikke meningen, jeg skulle gøre det. Det var ikke mig. I'm sorry. Hvordan kommer jeg væk fra her? Jeg kan ikke snakke. Hvordan kommer jeg væk herfra? Okay, lad os bare komme væk herfra. Det var ikke meningen at slå hende der.
Okay, så er der faktisk ikke mere. Det er lidt ærgerligt. Åh, lad være, at spillet skal komme ud. Hvad er det her? Hun virker bare... Nå, det er bare settings. Okay. Men, ja. Ikke så meget faktisk mere af den her demo her. Hvis du godt kunne lide den her Let's Play her, så må du meget gerne subscribe, like eller kommentere, eller lige kommentere, så jeg ved, om du godt kunne lide den her video her. Det vil hjælpe mig rigtig meget, hvis du kommer med noget feedback. Jeg laver nogle gange nogle Let's Plays, hvor jeg spiller sådan nogle eksklusive japanske spil, som jeg kan hente fra PlayStation Store, eller den japanske PlayStation Store. Yes. Ikke så meget mere, tror jeg, der skal siges. Min kanal er meget med japanske spil og anime-spil. Nogle gange laver jeg også nogle videoer, sådan som asiatiske spil, for eksempel kinesiske spil og sådan. Nogle gange. Så det er ikke kun japanske spil, jeg spiller. Og så har jeg også tænkt mig at lave nogle videoer, hvor jeg også snakker om anime og manga og sådan noget, med nogle venner sådan, på en eller anden tidspunkt. Så, men yes. Ikke så meget mere at sige, tror jeg faktisk. Jeg håber, I godt kunne lide den her video. Så vi ses næste gang. Hej!